Hej alle sammen. Hej. Vi er inde på serveren, og så har vi lavet os om til Garth, og så kæmper vi mod Enddragon. Med Firewall! Firewall! Det er for fint. Og vi har valgt at kalde det Garth versus Enddragon. Det var færdigt! Jeg kom lige imod mig. Og foran mig. Det var færdigt! Og den henne? Jeg kan ikke se, der er brød eller røg der. Ah! Hvor er den henne? Der! Jeg har næsten ikke sprang af mig lige tilbage. Åh! Oh. Den er død! Den er færdig! Jippie! Jeg vil have noget ekspæsninger! Ah! Har du god morgen til mig? Nu kommer de! Åh, du skal ikke se! Mange ekspæsninger har I? Hvad jeg har 136. Ej, jeg kan ned. Hvor er den ikke drikket til? Okay. Jo, jeg har ikke så mange. Jeg har kun... Hvor mange? Jeg har kun 79. Hvor er map? Tiv! Lad nu være. Gå nu væk, XP. Ej! Hvor er den? Hvor er den i dag? Hvor er den? Kom den hjælp! Der er XP, der forfølger mig! Er den i hjælp, Martin? I dag! Jeg kan ikke se en skid! Jeg ved ikke, om jeg rammer den heller ikke. Jeg ved bare, hvor jeg bruger det skid. Det kunne sådan, at jeg forsøger at lægge denne gang. Der er jo ikke så meget lød ind. Nej, må holde for meget. Det er kommet! Jeg har både mit svær af, jeg har både mit svær af en afvandhorm. Piu! Okay, hvis jeg kaster mod den. Yes! Åh, taber du havne! Hjælp! Hvad? Jeg prøver at kaste imod den her. Nej, hej! Se, jeg skal lige lave noget her, ja, det er meget, men måske var det også en god idé, vi stoppede nu. Ja. Hej. Hej!